Det er sådan, du laver den lækreste vietnamesiske iskaffe. Pas på med at drikke for meget af sådan en her. Du kan hurtigt blive afhængig. Det første, vi skal bruge til at lave vores vietnamesiske iskaffe, er vores finfilter for at brygge vores kaffe. Vi skal bruge et glas til at brygge vores kaffe i. Det ser sådan ud. Så skal vi bruge noget kondenseret mælk til at sødgøre vores kaffe. Jeg har kommet ind i sådan en container her, så det er let at få ud. Nogle isterninger vil også være handy, så sørg for at have nogle isterninger klar. Så skal vi selvfølgelig bruge noget kaffe, og der vil jeg anbefale, at I bruger sådan en 100% robusta, så I får en kraftig smag i jeres vietnamesisk iskaffe. Den hedder Saigon, og den er lavet som vasket honning, så den har en lille smule sødme. 100% robusta, direkte fra Vietnam, ristet i Danmark. Den eneste af slagsen. Så lad os komme i gang. Jeg har malet vores kaffe her. Den skal finmales, gerne lidt som et espresso shot. Det skal vi bruge cirka 18-20 gram af. Når du har målt cirka 20 gram op, så sørg for lige at ryste finfilteret en lille smule, sådan at kaffen den ligger jævnt på overfladen, så jævnt som muligt. Inde i finfilteret, så finder du også sådan en lille presser ovenpå, sådan at når vi hælder vand i, så kan vi også kontrollere, at det bliver presset stille og roligt ned. Så den smider vi nu ned i, så den ligger oven på kaffen og jævner stille og roligt ud. Du kan lige selv justere, at den ligger rigtig godt. Så kommer vi til den lidt mere tekniske del. Her skal vi bruge noget varmt kogende vand. Der hælder vi bare lige en lille bitte smule i, sådan at kaffen den lige kan få lov til at blomstre. Den lille vægt, vi lagde på lige før, den løfter sig cirka en halv centimeter op. Det venter vi på cirka 30 sekunder, 45 sekunder. Så har kaffen faktisk trukket det væske til sig og fået lov til at blomstre nok til, at vi kan hælde anden omgang. Inden du hælder anden omgang, du kan også gøre det inden første omgang, og så lige squeeze det, du gerne vil have i af kondenseret mælk. Det giver en god sødme. Vi er klar til anden omgang, og den her gang, der fylder du faktisk finfilteret helt op til kanten. Til sidst lægger du låget på og sørger for, at kaffen brygger stille og roligt for sig selv. Det du kommer til at se her, det er, at den bruger tyngdekraften simpelthen til ligesom at brygge kaffen. Så efter 4-5 minutter, når kaffen er dryppet helt igennem, så har du en virkelig lækker vietnamesisk iskaffe. Så langt, så godt. Så jeg stiller lige den her en lille smule til side, for at I lige kan følge med. Så tager jeg et nyt glas. Det er ikke noget, du behøver. Jeg fylder det op med isterninger. Sørg for, at der er masser af isterninger. Inden du hælder din kaffe i isglasset, så sørg lige for at røre vores kondenserede mælk rundt. Lad os sige, at jeg var i selskab med mine venner, eller vi havde familie på besøg. Jamen, så kunne man sidde og stille og roligt lave de her trin ved bordet faktisk. Det er ikke særlig svært, så længe udstyr og kaffe og isterninger egentlig er der. Så nu kan du hælde din kaffe i isglasset, som så kommer til at se sådan her ud. Smid sugerør i, og så er du faktisk klar til at nyde den. Og det er sådan, du laver den lækreste vietnamesiske iskaffe.